Og her på Radio Viksø, så skal vi til at have gang i en konkurrence. Det er konkurrencen Jamo eller Kristus. Eller Jamo eller Kristus. Og I kan ringe ind. Hvad siger du? Hestekvisten. Så er det hestekvisten i stedet for. Hestekvisten indledes af brødrene Rosgaard. Og I ringer ind til dem nu på 36 96 45 00. Og hvad? Og stiller dem et spørgsmål. Hvad går det ud på? I stiller lytteren et spørgsmål om heste. Så ring ind til vores hotline 36 96 45 00. Og svarer du rigtigt på et spørgsmål, så får I nogle præmier. Den første er faktisk allerede igennem. Skal vi snuppe den? Det er Radio Viksø. Hej. Hvem har jeg igennem? Hej. Det er Dr. Jones igen. Indiana Jones. Nej, Dr. Jones. Nå, Dr. Jones. Ja. Nå ja. Hej, Dr. Jones. Hej. Jamen, er du klar til første spørgsmål? Ja. Hvad er det, der er brunt? Skal jeg gentage den? Hvad er det, der er brunt? Det var jeg sgu ikke. Tænk dig nu om. Det er en hestekvist, det her. Nej, Hvad er det, der er brunt? Det er lort. Nej. Desværre. Næste lytter. Næste lytter. Ja, næste lytter. Desværre. Det er altså heller ikke fair, Stefan. Det er alt for svære spørgsmål, du stiller. Det er det godt nok. Vi venter på næste lytter. 36 96 45 00. Ring ind og stil og se om du kan svare rigtigt på det her spørgsmål. Jeg er altså lige nødt til. Og det er en hestequiz. Bare så folk der ikke kender, de nok lige skal opføre sig lidt varsomt. Og I ringer bare ind til hestekvisten. Så er der en lytter igennem på hotline. Jeg kommer tilbage til dig lige om 2 sekunder. Er det okay? Haster det? Nej, det var bare en idé, sådan, der var nogen at synge i går, og det kunne være, at vi kunne få flere af det komme og lave sådan noget. Ja, det er live lige nu. Ja, men det var bare... Ej. Ring ind igen. Ring ind igen. 36 96 45 00. Og der kommer en nu. Det er Radio Viksø. Hej. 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 Hvem taler I med? Trine. Pibi. Trine. Ja, så ved du noget om heste. Shut up! Nej, skal vi over. Okay. Er du klar til spørgsmålet? Eller kan du huske den fra sidst? Du får den lige igen. Jeg vil da brunt. Ja, hvad er det, der er brunt? Det er vel hesten, er det ikke? Det er det nemlig. Ding, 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 ding. Det er godt. Trine, du fører forløbig i konkurrencen. Så er det næste spørgsmål. Er du klar til næste spørgsmål? Hvad er det, der er hesteformet? Nu skal du passe på. Hallo? Er du der endnu? Pibi? Nej! Hun røg lige Pibi, hvis du er derude, så ring lige ind igen. Så du er igennem første runde. Der kommer en her. Lad os se, om det er hende igen. Jamen, så tager vi bare startet for første spørgsmål. Så skal vi se, om de kan huske dem alle sammen. Det er Radio Viksø. Hej. Hej igen. Er det Pibi? Eller Dr. Jones? Ja, det er Pibi. Ja, det er Pibi. Ja. Det lyder ikke som Pibi, det lyder mere som Dr. Jones. Nej, det er mig præcis også. Okay. Hej Pibi. Hej Pibi. Og jeg får det næste spørgsmål. Ja, hvad er det, der er hesteformet? Er det ikke også en hest? Hvad for et? Hvad siger du? Er det rigtigt? Var det en hest? Yes. Nej, det er et føl. Det er det samme som der er egentlig til. Desværre, næste lytter. Der kommer en med, der er en med her. Det er Radio Viksø. Hej, I skal lige skrue ned for jeres fjernsyn. Ja, ellers så kan vi ikke snakke med jer. Ja. Det er ligesom at ringe til Japan, det her. Det er lige så dyrt. Hallo? Hej. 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 Hvem er det, vi har igennem? Det er hit 352. Har I et navn, eller hedder du bare Hytte? Ja. 352? Vi hedder Nana, Natasha og Katrine Norup. Det var et langt navn. Men vi tager lige alle spørgsmålene, for du skal kunne det hele. Det første spørgsmål. Hvad var det, der var brunt? Kan du huske det?
Hallo, hvad var brun? det var lorten, tror jeg. Nej, kom nu. Ej, det var hesten. Det var nemlig. Det er godt. Super. Så spørgsmål nummer 2 så. Hvad var det, der var hesteformet? Det var fældet. Lige nøjagtigt. Sådan. Godt. 2 point. Så er I ved tredje runde nu. Forløb i fører, hvad hed hun? Trine, Michelle, Ja. Paul Erik Gustav Hansen. Mortensen. Lang navn. Ja. Konkurrencen. Så langt, så godt. Næste spørgsmål, Stefan. De mister forbindelsen. Nana, prøv at ringe ind igen. Ring hvis ind du er igen. der. Eller kom ind i studiet. Det bestemmer du selv. Det er Radio Viksø. Hej. Hej, Hvem er det? det er os. Hvem er det? Hvem er os? Det er dig. Jeg kan ikke... Prøv lige at lade være med det der skovbo. Hvad Hvem hedder er du? os? Hytte 7. Siv. Ja. Godt. Hyttesiv. Så du skal lige have de første 2 spørgsmål. Hvad var det, der var brunt? En lort. Ja, hun er diskvalificeret. Farvel. Du må prøve at ringe ind en gang til, hvis det er. De ringer nok igen. Næste lytter. Lad os se, om der kommer en. 36 96 45 00. Ring ind til hestekvisten. Der kommer en her. 71. Dårlig idé til det her. Det er Radio Viksø. Hej. Hej, vi var på lige før. Ja. Ja, det var Nana. Og du er runde 3 nu. Hvad siger du? Du er ved runde 3 nu. Nå, super. Ja. Det er klar. Er du klar? Hvad er det, der Yes. vrinsker? Hvad siger du? Hvad er det, der vrinsker 2 gange? Så er det lidt nemmere. Er du der? Hallo? Nana. Verdens Den røg frem. Pokkers også. Ja, det er det godt nok. Altså, I kan få et spørgsmål nu, eller lyttere. Så skal I bare ringe med svaret. Hvad er det, der vrinsker 2 gange? Den første gang, det er lidt højere end den anden. Hun ringer igen. Jeg tager den nu. Ja. Hej, Nana. Hej. Ja, hvad er det, der vrinsker det 2 står ikke gange? i frivilligt. Den ene gang, det er højere end den anden. Den ene gang er højere end den anden. Pia, hjælp mig lige her. Er der En nogen hestemule. En hestemule? Er det... Jamen altså, Er det det? hvad siger I? Vi siger en hestemule. Det er der, lyden kommer ud af. Det er jo ikke den, der vrinsker. Så er det hesten. Det er hesten. Ja, det er 50% rigtigt. Så er der en ting mere, der vrinsker. Så kan vi sige det sådan. En mere ting, der vrinsker. Ja. Et føl. Lige nøjagtigt. Sådan. Du er vinder af konkurrencen, Lige nøjagtigt. Du kommer op i studiet, så får du nogle præmier. Nana, kig op forbi studiet her på Radio Viksø, så får du en fed præmie. Tak fordi du var med. Og tak til alle lyttere, som også var med i konkurrencen. I hestekonkurrencen med brødrene Rosgaard. Ja, vi fortsætter musikken.